elsker at synge. Hvorfor er det nu, du elsker det, Rikke? Fordi jeg er stærk. Og jeg elsker at være en tasse. Ah, tasse. Er det ikke rigtigt? Piger? Jo. Tasse, det er typisk pige, ikke? Nu skal I bare se. Lad os se, om det ikke er rigtigt. Vi vil i hvert fald gerne. Bare jeg kunne være tarsen.